Action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Lad os skrælle kartofler. Lad os lave noget varm aftensmad. Lad os lige smide den her. Men det står og skræller og sådan noget. Min flisejagt er blevet køligere. Men jeg tog to svinekort lidt op i går. Så dem vil jeg stege nu på en pande. Jeg skal lige have en ånd. Nu bliver det bare sådan en opvaskevideo. Jeg gider ikke lave altså en video på en halv time. Jeg skal skrælle kartofler. Så det er slet bare, at jeg skal skrælle de kartofler her. Og bare næssovs. Og så vaske den der åndssvagt hovedet op her. Vi kan give den på tre på panden, der er det altså lige lidt tidligt at begynde at stege de der kolde. Bare lad os skrue op på tre. Og 95 grader sovsen. Vi skal bruge noget margarine til stegepanden. Jeg tror der var en chat her. Det kan simpelthen være, at der er nok. Jeg skal ikke bruge sådan alt for meget margarine, men det gør ikke så meget. Det suger ikke fedtstof. Ej, der er i hvert fald der er nok for meget her. Men skal vi bare give den halvdelen lidt under halvdelen. Sådan her, give den sådan en god klats. Så er der i hvert fald rimelig fedtstof. Så har vi sådan en lille reserve en her. Jeg skal bare smide det ud her. Fordi jeg har to ekstra pakker margarine her. Lad os smide en lille væk her. Men ja, lad os lade gøre det. Det koster ikke mange penge. Sådan en margarine koster 5 kroner. Så skal vi lige få sovsen her. Et metalskår. Og en lang ske. Jeg spiste sådan en citronformage i nat. Kom 3. Så vi har en lang ske her. Så men det er så fredag aften klokken faktisk 6. Så det er faktisk aften nu. Så er fint nok for at spise de der kartofler. Det er den her barnæssauce fra Lille. Jeg ved ikke hvor meget det koster. 11-12 kroner eller sådan noget. Den er super fin til prisen, og rigtig meget af den. Så den er god til at dele til to. Yes, nu er der en god chat tilbage til morgen. Der vil jeg bare koge nogle ris. Og tage noget mere kød op. Der er rigtig meget kød i fryseren. Så må det ikke, det er lang tid. Så jeg er nødt til at tage to stykker kød ad gangen nu. Og normalt så vil jeg jo spare, så tager jeg bare et stykke kød, men tøvs ikke nu, fordi der er nærmest 100 stykker kød. Og så tager jeg et stykke kød hver tredje dag, så er det jo 300 dage, så bliver jeg først færdig til næste efterår. Så lang tid kan det kød nok, det er bare sådan noget billigt kød. Så må bare tage to stykker af gangen og spise lidt ekstra. Det er fordi, jeg både selv har købt kød, og min mor har hentet for mig også. Men meget af det har jeg selv købt, og så køber jeg også en ravioli en gang med den her. Ligesom den gryde her, der har nok stået her rigtig mange dage. Og det er sådan en ravioli-gryde. Nu skal vi koge kartofler. Jeg laver bare lige sådan en video der på lidt over 10 minutter. Min video bliver for lang, men det er fordi, jeg skal gøre alt det her. Jeg kan ikke skrække kartofler på 5 minutter. Når hovedet kommer i gang, og også skal vaske krydet op, så går der jo 6-7 minutter måske.
Jeg tror, skal have en svamp ned i den, ikke sådan hele. Jeg skal have lidt koldt vand i. Det er varmt vand. Det er lidt for varmt vand på mine fingre der. Og det er fordi, den har stået så mange dage, så der er jo ravioli, der sidder fast her. Og nu er det bare kartofler. Yes, den er blevet ren. Nu skal vi have varmt vand i. Nu skal vi bare skrælle de der kartofler. Og lad os nu bare tælle på panden mere. På 6. Og putte noget vand i her. Så det skal jo nok smage godt. Kartoffel, bolognesesauce og svinekoteletter. Så er væsken lidt proppet her, fordi tallerkenen. Lad os lige skylle vandet ud en gang. Få noget af det der snask ud. Få noget af det snask væk, fordi jeg skræller bare kartoflerne hen over væsken her. Der er lidt ravioli-stykker og pølser og sådan noget. For de sidste dage, jeg tager det op med fingrene her. Så det ikke stopper vasken. Sådan her. Lad os skrælle kartoffel, det gør jeg, så jeg begynder ikke at tage en opvaskebalje og sådan noget. Jeg tænder bare for vandet. Jeg skal også have noget salt i. Rigeligt med salt. Så kom der salt i. Så skal vi sådan set bare skrælle de her kartofler. Det gør jeg bare under vandhanen her, men det gider altså ikke stå og lave en video en hel time om. Jeg står og skræller kartofler. Så vi kan så se, ja, skal vi skrive, så lang tid skal det ikke stege. Lad os bare skrive 6,5. Lad os bare tænde på kartoffelvandet. Lad os komme i gang. 8 minutter. Kartoffelskræller, jeg plejer at bruge den og væk. Ligger måske hernede. Nej, det vil jeg ikke. Bare bruge den anden. Jeg har to. Jeg ved ikke, hvor er den nu nær. Det er også lige meget net. Den ligger der. Den har jeg nemlig taget. Den ligger lige her. Der er ikke sådan specielt mange kartofler. Desværre. Jeg overlever nok. Jeg overlever nok det her. Ligesom at tage en bolle til natmad. Yes, så skal der så se bare skrænse kartofler. Vi skal have de der to svinekoteletter på panden. Det kan vi lige gøre nu. Og få det med på videoen, så vil jeg bare stå her og skrælle kartofler. Og der er svært, der er et eller andet dims ind i her, så man har fået gravet det ud, så er hele kartoflen væk. Nej, der bliver lidt tilbage her. Det var en kartoffel. Lad os få de der svinekoteletter på her. Lad os bare komme på. Jeg skal holde lidt igen med mad. Det er fint nok, jeg har bare spist en. Men altså, det er altså aldrig færdigt. Jeg bliver aldrig færdig med det der kød. Nu spiser jeg på to. Og salt og peber på.
kameraet ved at falde ud her. Salt. Og nu tror jeg, at den peber er næsten færdig. Nu går den ikke længere. Det står der i hvert fald det sidste peber nu. Lad os køle den ud og så hul på den anden peber. Nu lige vende de her. Og salt og peber på den anden side. Så det sidste peber. Lad os smide den ud her. Så har vi simpelthen ikke mere. Nu har jeg simpelthen en her. Der er noget plastik på, men det må jeg stå og rode med en anden dag. Jeg er næsten af her. Jeg tror, det kommer af. Fint nok, vi har en hel del peber. Så der er peber resten over. Yes, så skal vi sådan set bare skrælle kartofler. Jeg skal lige skrælle en mere. Vi kan nå at skrælle to kartofler. Jeg tror, det koger hurtigt. Lad os bare skrue på 7 på den der pande. Så må jeg huske at købe en ny pose kartofler. I Lidl. Men jeg har ikke rigtig nogen penge tilbage. Så vi kommer YouTube-penge næste fredag måske. Og jeg har en lille smule penge. Der er også tomme flasker. Jeg har en lille smule penge. Men ikke til kartofler. Jeg har ris og sådan noget. Jeg mangler sådan set ikke noget. Jeg har cola og saftevand og sådan noget. Så det købte jeg jo i starten af måneden her. Det er super godt. Skal vi skrælle det sidste. Yes, vi har et minut mere. Skal vi skrælle en kartoffel mere? Der skulle lige været 5-6 kartofler mere, så har det været godt. Det var der så ikke. Nå, til gengæld er der så 2 svinekoteletter. Og så må jeg tage mig en bolle i aften her. Yes, så bliver det sådan næsten. Jeg skulle lige bruge et par minutter mere. 5 minutter mere, så er jeg færdig. Man kan lige stille det der æggeur på 25 minutter. Sådan er cirka her. Eller en halv time, så er det i hvert fald færdig. Jeg skal lige koge det sidste og starte det der. Så er der mad, det er 20 minutter, kvart over 6, så er der mad sådan kvart i 7. Så de skrælle de sidste kartofler. Så er næssaucen i ovnen. Yes, det skal nok kunne spises.